tidligere på RC. Det kan to en gang med dagen. Er I klar? Ja! Er I klar? Ja! Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC, hvor jeg, Lotte Christian, bringer jer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver show med danske YouTubers videoer, som ikke skal tages seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Mia Sofies video, derfor er jeg, som jeg er. Nice vape forresten. Jeg prøvede det selv en gang, min ven han bare sagde, du skal bare tage et større hiv, Christian, og bare lade det sidde i halsen, så har det en større effekt. Så det tog jeg bogstaveligt talt til mig. Jeg hævde så meget røg ned i overhovedet kunne, og lod det sidde i halsen til at ligne din mor efter en lille date, vi havde sammen. Mia snakker om blandt andet hendes tid i 0. klasse. Jeg kan huske, at jeg gik 0. klasse om, altså ikke fordi jeg var dum, vel, hold nu kæft. Det meste af min klasse var virkelig ledet, så jeg blev nødt til at skifte. Jeg kommer ned til min nye klasse og tænker, åh, det er dem her, der skal frelse mig. Men så kommer jeg så ind i klassen, hvor alle sammen bare kigger på mig sådan her. Hvem fuck er du? Lad os prøve at få en positiv historie i gang. Hvad fik du skoletiden til at gå med, Mia? Pisse ting efter folk. Uha, det der med at være sur. Jeg var så sur en gang, jeg kan huske, at jeg ville lade det gå ud over en væg, som jeg troede var lavet af beton, så der ikke ville ske noget, når jeg slog den. Men da jeg så blev slået væggen, det går, så flyver jeg sådan halvvejs igennem væggen, det går, fordi den er lavet af fucking pap. Forresten, Mia, flot hår. Jeg ved, min kæreste må gro sit hår lidt, så det ikke ligner, at jeg står og kysser med en mand, vel? Dog, Mia, hvad sker der lige for det der? Okay, nu skal jeg ikke lige komme for godt i gang med det armbånd, jeg har. Hold kæft, hvor er jeg fin. Men hør her, Mia, det er okay, at du kaster ting efter folk i skolen, okay? Når man er 10 år, så er man sgu ikke helt normal i hovedet, vel? Altså, da jeg var 10 år, der udfordrede jeg min 90-årige gamle oldemor til fodbold. Stakkels hende, mand. Var også i avisen på det tidspunkt, hvor de spurgte mig, hvad glæder du sådan allermest til sommerferien, Christian? Som så mange andre børn, der svarede jo selvfølgelig, jamen jeg glæder mig til at komme i Djurs Sommerland. Nej, jeg gjorde ikke. Jeg glæder mig til at fodre ind og læse en god bog. Jesus. Jeg var dog et hit ved pigerne dengang. Måske lidt for stort hit. Det der, det er slet ikke creepy overhovedet. Men igen, Mia, det er okay, at du kan kalde folk for ting igen, fordi at du kun var 10 år. Altså, der var engang en bølle, der blev ved med at drille mine store ører, ikke? Så næste dag, går, der tyrte jeg en snipper lige pæren på ham. Så står alle hans venner derovre. Du blev gjort til grin af en 10-årig dreng, mand. Men du må da have det bedre nu, Mia, efter du er blevet kendt på YouTube. Jeg ved, at folk gerne vil snakke med mig. Tja, selvtilliden falder i hvert fald ikke noget. Når jeg møder fans, så spørger jeg nogle gange, åh nej. Nogle gange, der står jeg bare sådan her. Som om jeg er pisse sej eller sådan noget. Det er ikke fordi jeg ikke værdsætter jer derude, det er bare jeg er virkelig akavet, når jeg møder folk. Mia er også inde på, hvordan det gik med hendes gruppearbejde i skolen. Jeg kan huske, at gruppearbejde var en engelsk time engang. Jeg sørgede for, at der var en, der fik 0-0, fordi han havde ladet mig lave alt arbejdet selv, fordi jeg er halvenglænder. Så da vi skulle fremlægge, der tog jeg bare læreren selv og sagde til læreren, at jeg havde lavet alt. Altså, han var en bølle, så han fortjente det sgu ikke. Tough life, my friend. Det var alt for denne gang, drenge og pære. Jeg håber virkelig, at videoen gav jer godt grin. Husk endelig at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Læg mærke til, at jeg sagde drenge og pære denne gang, ja? Ja, fuck pære altså.